Klokken nærmer sig middagstid. En stille forårsmorgen på Aalborghus Gymnasium. Vi er et år tilbage i tiden. Hvad der udenpå ligner en normal skole, skulle hurtigt vise sig at være et affaldsmareridt. Man kan jo ikke være på skolen, ligesom der er ikke plads til eleverne, der skraldet de fylder jo det hele. Mængden af affald tvang eleverne til at ignorere problemet. Og samtidig kunne rengøringspersonale umuligt klare opgaven alene. Efter et stykke tid fik gymnasiet en ny rektor, og han indså problemerne. Altså før kampagnen startede, der var mit indtryk, at der var en del af rodet nogle steder. Jeg har kunnet sammenligne det med et gymnasium, som har været lidt længere nordpå. Og det gymnasium, det havde altså en væsentligt bedre oprydningsstandard, end der var her. Indeklimaet, det er ikke blevet dårligere, men det er heller ikke blevet bedre. Nogle gange så kan jeg godt få sådan nogle anfald, hvor jeg ikke kan trække vejret, og så får jeg jo fravær for det, fordi jeg kan jo ikke deltage i undervisning, så får jeg mentalt fravær, når jeg ikke trækker vejret. Arbejdstilsynet har været her på et tidspunkt, og de har kunnet måle blandt andet svampesporer og også andre ting i luften, som er grund til et dårligt indeklima. Check, og tjek, det ser godt ud. Ja, ingen problemer der, alt i orden. Hvad er det? Hvad fanden? Jamen, det er jo skimmelsvamp. Så med det chok valgte rektor at starte en oprydningskampagne, der skulle inddrage hele skolen. Og derudover måtte indeklimaet bringes i orden igen. Man begyndte installationen af et nyt ventilationsanlæg. Altså det gamle ventilationssystem er jo sådan et system, der tager kold luft ind. Får jeg fravær for det her? Og varmer det op direkte i lokalet, og så sender det den varme luft ud af lokalet igen. Og det betyder, at hvis der er skimmelsvamp i lokalet, så vil de blive transporteret med rundt i lokalet, og de vil faktisk også blive sendt ud på gangen. Og hvis det sker, så har vi faktisk ikke et særligt godt indeklima. Hvis vi har astmatikere, så døjer de meget med det. Det nye ventilationssystem kører fra den 1. august 2007 for at skabe et bedre indeklima. Men affaldet på gangene var stadig et problem. Det er meget forskelligt. Der er nogle bestemte klasser, som vi prøver at forfølge. Det er nogle bestemte 3.G. Kom herhen i fjols, mand. Ned og samle op de papirer der. Helt længst. Kan du så fatte? Hen i skraldespanden. I dag har vi en renere skole. Men der er stadig folk, som skal tage sig selv i nakken, så der forbliver rent. Rengøringsdamerne har dog stadig svært ved at komme frem, når der skal gøres rent i klasserne. Stolene er det største problem. Altså, vi har et problem med stoleopsætningen. Vi har nogle faglokaler, hvor stolen ikke kan sættes op. Og der vil det være smart, hvis man ville tænke på at skubbe stolen ind under bordene, fordi så kunne vi komme frem. Og det er vist ikke den store kantine. Hvis man bare skubber stolen ind, så kan vi komme imellem bordene. Det kan vi ikke nu. Men der er stadig problemer. Rengøringsdamen kan godt sætte 50-60 stole op. Men vi har forbedret skolen, og vi bliver belønnet med en fest. Men der skal stadig holdes rent, for skolen ikke ender, som den var engang. Så bliv ved med at rydde op. Hilsen af rengøringsudvalget.